Yes, god morgen igen. Så min engelske morgenvideo er offentlig, og min daglige John venter på bedre tider. Men det har altså aldrig været meningen, der skulle være sådan en daglig video. Jeg gider altså ikke at vågne hver morgen og tænke på gæld og kassekredit og afdrag og lån og alt muligt. Så, men altså, jeg bliver nødt til at forholde mig til det, fordi det er jo den virkelighed, jeg lever i. Altså grunden til nu klokken 7:15. Grunden til, at jeg ikke bare skal smutte i Lidl nu eller Netto og købe 100 kroner på min kasko, det er jo fordi, at det ikke er godt for min økonomi. Jo. Nu, at altså, jeg må blive nødt til at glemme at de penge, jeg har kan forbruge på de der kreditter. Så altså, jeg har en meget lav førtidspension, så på lang sigt vil mit liv blive meget bedre, hvis jeg ikke bruger penge på de penge, jeg bruger på afdrag og kredit og renter. Det er nogle penge, jeg kan bruge på mig selv i fremtiden, jo. Så det er jo sådan en form for investering i min fremtid, som jeg ikke ved. Det er jo ikke sikkert, jeg ved, om jeg har nogen god fremtid. Så jeg blev så nødt til at gå ud fra, at mit liv om nogle år bliver anderledes. Altså, hvis mit liv skulle være sådan her de næste mange år, bliver altså der ikke til at holde ud og tænke på. Hvis jeg skulle gå rundt sådan her hele den her sommer, skal jeg gå rundt uden penge, og næste sommer, og næste. Så det bliver der ikke til at holde ud. Så, men bliver det sådan, så må det jo så være sådan, at jeg bliver så nødt til at få fat, fordi hvis jeg skal gå rundt flere år sådan her alene her, bliver nødt til at have noget lavet i min lejlighed. Jeg er nødt til at have en computer, så jeg kan spille computerspil. Jeg kan jo sikkert have det sidste nye. Jeg skal bare have noget, der kan køre sådan nogenlunde. Den her, den er altså færdig. Det er sådan en gammel Intel Core i5. 8. generation. Jeg købte i foråret 2018 på kredit. Den kan altså ikke mere nu. Så der er sådan en... Men på blå vis er der sådan en gamer laptop. En i5 10. generation til omkring 2.500 med fragter. Men der er så et par knapper. Der er et par knapper, der er gået af, så det gør de, når de spiller meget. Det er så dog ikke lige de der W-knapper. Jeg gør det tit. Jeg har jo altid gamer keyboard, og bruger ikke det der keyboard rigtigt. Jeg har altid gamer keyboard på, når jeg spiller, fordi så kan jeg lægge min seng her. Jeg lægger en, det er sådan Asus TUF Gamer. Jeg skal have nogle flere af dem. Jeg tror faktisk, jeg har et reserve keyboard stadigvæk. Jeg købte jo sådan et mega dyrt Corsair Gamer Kit, men det dårligste keyboard nogensinde, alle knapperne, de falder bare af. Alle knapperne kan bare pilles af. Så hvis man putter det her keyboard ned i en rygsæk, i min rygsæk, så er alle knapper, halvdelen af knapperne vil falde af, så det er virkelig hul i hovedet, det keyboard. Så jeg køber aldrig nogensinde sådan et Corsair keyboard igen. Man kan simpelthen pille alle knapperne af. Hvis du vender det der rundt og banker ned i bordet, så vil halvdelen af knapperne falde af. Så det var et helt åndssvagt keyboard, jo. Og hvis jeg tog det keyboard og banker det ned i bordet sådan der, klok, så vil halvdelen af de der knapper falde af. Men jeg tror, jeg har et ekstra keyboard hernede, det gjorde. Det er det der USA, jeg har også en ekstra mus. Det har jeg. Fik de her mega billigt under 200 kroner. Det må jeg gøre hver år. Når det der Black Friday, må jeg købe et ekstra, der er ikke main til her, men det skal have en, der er bedre. Det er ikke så godt, det der K1. Skal have et, der er et K5 eller sådan noget. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Det koster 600 kroner. Så. Jeg har brugt enormt meget tid til at skrive. Jeg skriver en masse tekst i mine videoer. Så. Derfor laver jeg en ekstra video nu. Så det er så hver dag jeg står op, hvor jeg tænker, nej, jeg må ikke gå Netto, jeg må ikke gå Lidl, jeg må ikke gå ned og spise en pizza. Jeg må ikke købe noget online for de der kredit. Det synes jeg godt nok er lidt kedeligt. Jeg må ikke købe noget for nogle af de gode penge, der står derpå. Nu står der altså ikke særlig meget nu, men det gør der så om et til julet, så står der altså lige pludselig 5-6-7.000. Så på den ene kasker dit står der, nu ved jeg ikke hvor meget der står, 2.500 og sådan. Så kan du sagtens få en god tur i byen og sådan noget, men hvad med at gøre det?
lige nu i hvert fald. Altså de der lån, de lån er jo væk nu, de to kæmpe lån jo. Så det er jo super godt, de to lån er væk og mobiltelefon. Så der er 3.200 mere om måneden fra juli jo. Det er den situation, hvor jeg simpelthen er unødt til at få toppen af min gæld. Min gæld er jo stadig over 6.000 om måneden sammenlagt, ja. Så det er altså rigtig mange penge, altså det er over 16, jeg skal bare sige 16, de to kasker, det er afdrag, altså stadig over 1.600. Så det er altså mange penge, 1.600 plus 1.600, og så 1.500 min shopkredit. Det er så inklusive et gebyr, jeg mangler at betale et gebyr, 300, som min frivillige for lige 500. Det er 5.200, og så 200 til elektronik. Ja, det er det kamera, som blev defekt. Jeg har jo en nyere, og det der pocket. Jeg har et pocket 2 jo, så jeg gav 4.000 kroner, mangler nærmest betalt 3 år på det her. Der er et eller andet galt med det, må lige lege og kigge på den anden dag. Jeg har købt sådan et pocket 2 på afdrag. Så må lige teste igen, om jeg kan, om der er noget galt med videohovedet, når man sådan tænder på det. Så må lige, når der er også noget galt, men den vil ikke læse kortene så ordentligt. Jeg kan ikke huske, hvordan den slukker, det gør man på siden. Så det er der, hvor jeg køber, de har dem ikke mere. Jeg kan ikke købe nyt. Altså det kan godt optage, bare ikke rigtigt, fordi den blæser ikke. Der er noget, den blæser, og så er noget galt med videohovedet. Må lige kigge på det. Så det er, altså, så er det altså ikke det eneste, der kommer. Jeg har også et afdrag retskat. Jeg har et retskat på næsten 1.000 kroner også. Så der skal altså lige lægges 1.000 kroner det der. Så der er altså mange penge. Det er 6.400. Så meget betaler jeg nu. Der er altså rigtig mange penge. Til gengæld så går min gæld jo også ned nu jo på min kaskredit. Så min økonomi er stadig i kæmpe krise jo. Plus er der så også kæmpe høj inflation og så. Så det er altså nærmere. Altså det var ikke noget problem, hvis min gæld på kaskredit var under 1.000 og sådan noget, fordi så kunne jeg så stadigvæk leve et normalt liv og have 5-6.000 til mad og sådan og lommepenge. Og så 700-800 kroner afdrag og sådan noget, så det er jo ikke, altså når vi er oppe 5-6.000 kroner er et problem, så. Så, men altså min gæld, de kaskredit skal nede på 0, men nu så noget at se frem til, så det er jo så. At det der shopkredit, det er totalt forbudt at bruge af den, fordi den altså bliver nødt til at have et eller andet og se frem. Altså hvis jeg nu kommer til at tømme de to kredit, så er nødløsningen er, at jeg så halvanden år, der er 2.000 mere på vej. Der er 1.500 min shopkredit og 500 frivillige for lige for eksempel julen 2024. Hvis jeg kommer til at drikke igen eller noget, jeg kommer til at tømme de to kaskredit. Også til næste år, så det kan godt være, at det går rigtig godt nu denne sommer og til efterår. Så det kan være, at jeg bliver deprimeret over, at jeg sidder her 10 år alene i min lejlighed. Jeg siger, nej, nu er jeg simpelthen i byen. Så drikker jeg 5 øl, og så hæver jeg 3.000 kroner og tager til København. Så og det vil heller ikke være det værste at gøre, fordi man skal også lave alting i livet, ikke bare penge og sådan. Man skal også leve lidt. Jeg har ikke været i København 6 år og sådan noget. Hvis jeg drak et par øl, og jeg havde 2.000 og tog ind til København og havde en god aften, så ville det være helt fint. Og endda skulle jeg så bare huske at have noget kamera med. Så skal jeg huske at have mit kamera med. Det her pocket kamera her. Og det kamera jeg har i hånden her. Og det store kamera her, det må have alt med, som kan optage. Jeg skal huske den der, der er så 2 timer 40 strøm på den der. Så jeg har en powerbank også. Jeg har en powerbank i den her, som kan faktisk også oplade. Jeg tror at man kan oplade det her en enkelt gang.
en enkelt gang eller to og sådan noget, det kamera her, så der er så mange timer, jeg vil kunne optage. Altså den her optager 100 minutter, en time og 40 minutter og sådan noget. Og den her kan optage op til 2 timer og 40, hvis der er fuldt batteri, så der er så mange, så render rundt i København fuld. Og lige optager 5-10 minutter, så der er så mange klip, jeg kan lave der. Så. Men det må så gøre det ikke sikkert, at jeg kan holde det. Det er ikke sikkert, at jeg kan holde ud og gå resten af året her, uden at købe noget. Fordi de penge, jeg har næste måned, er der kun 1.800 tilbage. August tror jeg, der er endnu mindre, fordi der er altså både elregning plus 800 kroner til august til sådan nogle boligopskrivninger. Som jeg har glemt, så der er faktisk ikke nogen penge før til september. Nej, til august har jeg en masse boligomskrivninger, som de stiger altså hver år. Det kan være omkring 800 kroner, plus er der så også en elregning. Så august og juli er der bredbånd og forsikring. Bredbånd, forsikring, august, elregning og masser af næsten 800 kroner boligomskrivning. September har jeg ikke noget. Jo, der er en enkelt boligomskrivning der. September er der nogle ekstra penge. Så september kunne jeg måske købe sådan en enten brugt computer. September kunne jeg købe sådan en brugt computer på blå vis til 2.500 eller max 3.000. Men altså, jeg synes bare, når man nærmer sig 3.000 kroner for en dårlig brugt computer blå vis, man kan få på Elgiganten på 4.800 og sådan, man kan få sådan en stationær. Sådan en Acer Nitro stationær til 4.800 eller sådan. Så min computer har været tændt hele natten her. Lige jeg har faktisk genvej til Elgiganten, jeg kigger på det der. Nej, Elgiganten har... De har de der 11. generations bærbare. Altså, jeg vil helst have en bærbar nu, så... Altså, det er jo ikke bare den stationære computer. Stationær skal både have en skærm og højttaler. Så man skal altså lige lægge 2.000 kroner oveni, hvis man køber sådan en stationær til, til 4.800, så skal jeg altså bruge 2.000 til, 2.000 til en skærm og nogle højttalere, så er det altså billigere for mig at gøre det her. Der er et skærm og højttaler med det her, nu driller den der. Nej, de ligger helt nede, for eksempel der er sådan en gammel, men det er sådan AMD. Der er en rigtig god en her. Nå, nu er der dukket en helt anden en op med en RTX 2000. Men der er en rigtig god en her. Med et til 5200 her. Med et RTX 3050 grafikkort, 8 GB RAM. Så er der sådan en AMD Ryzen. Det så vi ikke have. Der er de der Asus TUF. Det er sådan en, der er til salg på blå vis, bare en i5 10. generation. Nå, der er også sådan en MSI her. Det er også godt mærke. Står der ikke spilbar. Så, og det må jeg må stoppe videoen nu. Så, altså, jeg synes, det er bedre, at jeg køber sådan en til 5.200, men ja, det er også mange penge, mega mange penge, fordi jeg skal også både at spare op af de penge, jeg har tilbage. Så lad os stoppe. Jeg tænker på at spille Farming Simulator 19, bare for tiden til at gå. Så lad os stoppe videoen.